Som barn var jeg overbevist om, at jeg skulle blive advokat. And then we're here. So much heat! Mit navn er Virginie Collin. Jeg er 32 år og stifter af Venice. I aften holder vi jo et brag og en fest. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? For vores skyld, for musikkens skyld, for vibens skyld. Så selvfølgelig er det ekstremt vigtigt, at folk husker på den her fest, Venice & Friends, som værende en god fest, en god stemning, et godt miljø. Den er vigtig for Venice, den her. Nå, men det hører det sådan her jo. Det er min egen lille oase. Startskud til Venice, det er sommer 19, hvor at jeg var til et bryllup, hvor at drengene havde, du ved, de havde klædt sig godt på, de havde stylet sig selv, de havde lavet jakkesæt made to measure, nogen havde bare fået det syet ind og så videre. Men det, jeg lagde mærke til, det var, at folk havde ikke rigtig dyrket skoene. Du ved, nærmest dagen efter, tror jeg, der er hjemme ved mine forældre sammen med Vinny, min søn, som er, hvad han har landet over på det tidspunkt, går igennem sådan gamle fotoalbums, lagde mærke til, at vi kun havde lædersko på. Og så sidder jeg jo med Vinny på mit skød. Du ved, det blev bare så uklart lige der, at selvfølgelig skal vi lave et brand, der skal lave loafers, som hedder Vinny's. Og hvis de sko solgte, hvis jeg solgte 2 af dem på et år, så ville det være kanon. Men det viser sig, at efter vi gik i luften, så solgte vi 200 par på 3 uger. Så det var en god start. Og så kom corona. Det vigtigste i mit liv, det er faktisk, at håret sidder. Så når man er vært på en aften som i aften, så er det vigtigt, at håret sidder som altså, det bedste, der noget, som jeg gjorde. Jo, bro, det ser sindssygt ud. Det er perfekt, det her. Hvis I har tid, så kom forbi, ikke også, i aften? Jo, fam, vi ses. Peace. Altså, jeg har aldrig nogensinde troet, at jeg skulle leve af det her. Altså, som barn var jeg overbevist om, at jeg skulle blive advokat. Indtil at jeg faktisk var i mit sabbatår og arbejdede hos kammeradvokaten. Og så min veninde og kollega på det tidspunkt også, hendes kæreste, havde så set en t-shirt, som jeg havde på, som jeg havde købt i H&M, og så havde vi syet nogle, eller så havde jeg strøget faktisk nogle patches på. Og så spørger han, om jeg kan finde ud af, hvor jeg har fået lavet den t-shirt her. Og så fortæller jeg jo Trine dagen efter, eller whatever, at den t-shirt, jeg selv har lavet. Og så siger han, at vi skal gøre en reel produktion ud af de her t-shirts. Og det var også startskud til at dø. Det gik fra, at vi blev sparket af alle butikker, til at vi blev konger af København, som jeg tror, vi føler, vi var på et tidspunkt, ikke? God gamle, ikke? Janik fra Nick & Jay, en fin t-shirt. Pedro og jeg hang rigtig meget sammen. Han havde et show, hvor jeg var fast stylist. Nu krøller jeg mig. Det var good times. Det døde var allerede på det stadie, et sted, hvor man ligesom skulle sige, jamen, det er det her, eller ingenting. Du kan i hvert fald ikke dele din fokus andre steder end her. Og jeg var ikke klar til det. Og så træffer jeg en sindssygt svær beslutning om at forlade noget, som jeg faktisk holder rigtig meget af. Jeg kunne mærke, at jeg skulle passe på mig selv, og jeg skulle arbejde videre i noget, som var rigtigt. Spørg det Vinny's. Det her er fra den aller første produktion af Vinny's for snart 4 år siden. Og det er den hårdeste bund, der findes. Den gør så ondt, der er på. Især for dem, der ikke er vant til at gå i lædersko. Kvinder havde, kvinder havde ingen problemer med de her sko. Det var kun mænd, der havde det rigtig presset over lædersko, fordi de var vant til den her sneaker komfort. Så det er lige sådan en, heads up til os mænd, at vi lige skal tørre sig af. Nu er vi lige landet, og klokken er lidt i 9. Har lidt sådan gode naver. Ikke nervositet, men gode naver. Det bliver et brav. Det bliver skide godt. Det er dig, jeg har fået din liste også. Kanon. Sort armbånd, direkte ind. Strong. Yes. Og så gang. Boom. Boom. Ja, yeah, ja. Yeah. Det kunne være rigtig sjovt at se David Beckham i et par Vinny's. Fordi David, meget kan man sige om ham, men han er en kæl. Altså, han er kælen. Jeg er ligesom David, ikke? Jeg er typen, der når jeg står til koncert, eller hvis jeg ser Lionel Messi, så vil jeg hellere nyde, at jeg ser Lionel Messi, end jeg vil sidde med min telefon, ikke? Der er sådan en spejl der. Det er meget David. Vi skal lade Danmark være småt, spejl. Nej, Danmark er et fantastisk land. Og skal jeg bo et andet sted på
tidspunkt meget snart i en kort periode, ja. Men det bliver ikke for lille til mig. Altså, jeg har det perfekt her. Jeg blender jo ind. VisitDenmark.com. Jeg har nok et par sådan milepæle med Venice. Yes. Det første var nok at kunne give min far et par af mine loafers. Og kunne give ham et produkt, som er så stærkt inspireret af dem, mine forældre. Hvad de har givet os, var helt sikkert, du ved, noget af det største, jeg har oplevet. Det er nok en dag, jeg sent kommer til at glemme. Bro, give me one sec. I need to shoot it. Okay, let's be done now. Get out of my face. Yo, look at that. So much heat. So much heat. Hold da op, mand. Når man ligesom rammer den, når energien er der, når vi ligesom kan mærke den, så plejer vi altid at sige, the vibe is real. Klokken, den er 11:30, the vibe is real. Og jeg skal ind og fyre den af. Ses.